os først forklare, hvor byen Eden Prairie i Minnesota ligger. Det er en forstad til Minneapolis, som sammen med St. Paul danner området, der er kendt som Twin Cities og rangerer som 13. største storbyområde i USA. Byen Eden Prairie er virkelig vokset i løbet af de sidste 2,5 årti. Byen har udviklet sig til meget mere end en soveby, i det mange forretninger nu har hjemme i Eden Prairie. Minnesota-floden danner byens sydlige grænse. Langs dens bredder findes der stadig vild prærie, der er fredet som en påmindelse om byens kulturarv. Minnesota er kendt som de 10.000 søers land. Eden Prairie har alene 17 af disse søer, samt 3 vandløb og floden. Disse vandlegemer og hele byområdet er omgivet af mere end 4 kvadratmeter parkareal. Der er også over 270 km stier og fortove overalt i byen, samt parker, hvor indbyggerne spacerer, cykler og skubber deres klapvogne. Eden Prairie har lidt over 64.000 indbyggere, og de fleste af disse er ankommet inden for de 3 sidste årtier. På grund af dette boom er der mange boligmuligheder i byen. Fra beboelseskomplekser og byhuse til rækkehuse og enkeltfamiliehuse. Lige meget hvilken bolig du ønsker, så findes den sandsynligvis i et smukt nabolag her i Eden Prairie. Skoler i Eden Prairie er meget respekteret. Eden Prairie High School er det største gymnasium i Minnesota, og dets elever ligger konsekvent blandt de højeste i testscorer både i staten og i nationen. Over 90% af eleverne fortsætter på college. Tillagt en global dimension til byen er Minnesotas internationale skole. En privat, ikke-sektær skole, der forbereder elever fra 3 år til 12. klasse til gymnasier, universiteter og livet. ISM tilbyder streng akademisk og sproglige uddannelser dagligt. Alle elever tilbydes at deltage i sport og kunst. Mange velkendte og velrespekterede colleges og universiteter ligger i Twin Cities området, herunder University of Minnesota. Spørger man folk om, hvorfor de flytter til Eden Prairie, så er svaret oftest på grund af Eden Prairies parker og skoler. Andre betydningsfulde grunde til, at folk og virksomheder flytter hertil, inkluderer byens beliggenhed og dens positive holdning over for erhvervslivet. Byen, der er beliggende i den sydvestlige del af Twin Cities-området, ligger kun få kilometer fra den internationale lufthavn, hvilket gør det nemt at rejse overalt i landet og internationalt. I selve Eden Prairie er der en erhvervslufthavn, som betjener erhvervs- og fritidsfly. Transportinfrastrukturen er ved at blive opgraderet for at opfylde byområdets stigende behov. Større landeveje på kryds og tværs af byen sørger for, at varer og mennesker kan bevæge sig nemt overalt i området. Southwest Transit, busservicen i vores område, blev udnævnt til årets transitsystem 2004. Byen har en mangeartet blanding af mere end 2.000 forretninger. Der er også store multinationale firmaer, blandt andet ADC, en virksomhed, der leverer tilslutninger til ledningsforbundet netværk, trådløst netværk samt kabler og transmissionsnetværker verden over. Så er der Starkey Laboratories, en global leverandør af digitale høreapparater og systemer. Eden Prairie er også hjem for mange højteknologiske og medicinske teknologivirksomheder. Disse inkluderer Stratasys, som laver maskiner, der producerer digitale 3D-gengivelser af produkter. Digital River, en af de største software-sælgere på internettet i USA. Og Celleration, en virksomhed, der bruger lydbølger til at hele sår. Alt i alt beskæftiger de 2.000 plus virksomheder her i Eden Prairie mere end ca. 55.000 medarbejdere. Twin Cities område er kendt for sin shopping. Mall of America, det største indkøbscenter i USA, ligger i Bloomington, en forstad umiddelbart øst for Eden Prairie. Umiddelbart nord for Bloomington og Eden Prairie ligger Edina, en anden forstad, hvor Southdale, verdens første helt overdækket indkøbscenter, er beliggende. Med den slags konkurrence er én ting i hvert fald sikkert. Eden Prairie Center giver dig en enestående shoppingoplevelse. Med et detail, spise- og underholdningsareal på mere end 92.903 kvadratmeter, er Eden Prairie Center et superbt sted at shoppe og slappe af. Twin Cities område er også kendt for sin brede og stærke opbakning af teater og kunst. Twin Cities har flere teaterpladser end nogen anden by ud over New York City. Når du hører ordene ud over i Minnesota, er du mindet om alt det, som staten tilbyder. Lige fra fremragende fiskeri
og jagt til vandreture, bådsejlads og golf. Minnesota har flere både og flere golfspillere per indbygger end nogen anden stat. Kombinationen af alle disse kvalitetsattributter blev anerkendt i juli 2006, da Money Magazine udnævnte Eden Prairie til et af de 10 bedste steder at bo i USA. Byen, skolerne, forretningerne og indbyggerne samarbejder alle, så Eden Prairie kan blive et dejligt sted at bo, arbejde og drømme.